du må ikke åbne. Nej, ja, så kører vi. For selvfølgelig skal vi have den i, så det går langsomt, at det ikke er det hele, og ikke bare skum og alt muligt, så bliver du helt fuldstændig. Vi går lige hen og tjekker ud. Hold tungen i. Du skal have hovedet meget længere op, Holger, men det kan du gøre bagefter. Ja, og så lad være med at sidde der med tungen derude. Du skal have den ind i munden, for når du åbner op. Så han også i går. Luk munden omkring øllen. Luk nu munden omkring, og så hold til med tungen. Luk til med tungen. Og det ikke til at grine. Så den skal bagover med hovedet. Bagover. Det skal virkelig bagover. Det skal være lige ned. Når jeg siger til, så fjerner du, og så lader du bare løbe ned i røret. Ja. 1, 2, 3, værsgo. Kører vi! Den er du til nu. Det har jeg altså gjort. Det har jeg gjort bedre. Han er dumpet. Så giv mig bare, så skal jeg gøre det. Nej, vi skal fandme bevise, at det er rigtigt, at det kan man altså. Ja, selvfølgelig. Men Holger, han har endda fået Abdullah-prøven, den er han passeret. Det var bare at flække og grine. Men jeg tror også, det er mere med det at gøre. Det er fordi, han sad og skreg og grine. Nu tager jeg den lige, og så tager Holger den bagefter. Fordi han skal ikke gå herfra, uden at han er Nej, det prøver vi lige igen, det der. Vi har øl nok. Next. Vi vil også gerne have vasket gulv, ikke? Stille og roligt ned med den, så der ikke kommer for meget skum. Kan du ikke komme over her i lyset, Michael? Gå lige på knæ. De kan vaskes. Jamen, du kan godt komme tættere på, uden du får våde knæ. Ja, men det er også okay. Men du skal længere op med hovedet. 1, 2, 3, kør! Der er et eller andet galt med vores teori. Nej, det var bare det rene skum. Jeg kunne simpelthen ikke synge det, fordi man kan ikke få vejret til sidst. De var ikke kolde nok bare, Anna? Jo, de er gode. Det er sikkert noget. Jo, de er gode. Det er bare... Men jeg er kameraet. Oh shit. Nej, det er bare skum. Altså, man kan ikke få vejret til sidst, jo. Ja. Så synes jeg lige, at vi skal have prøvet det her igen. Vi skal nok ikke forsigtigt op. Og så når jeg kommer hjem, så siger Sara, hvorfor gør vi aldrig sådan noget, når jeg Giddy. Og så må du så hælde den langsomt, så manden får sin øl, ikke? Der skal bare ikke være noget skum, det er det, der er hemmeligheden. Øjeblik. Salut! Okay. Vive la France! Ebbe. Så er det Holger, der skal have oprejsning. Ja. Luta molto forte. Jamen, det kan sgu lade sig gøre. Du skal virkelig lægge nakken bagover, Holger. Og så bare holde den helt ind i munden. Hvis du er helt åben, det ved du for førstehjælp, mand. Ja, som om du står og bæller en sodavand, og så holder den helt ind i kæften fra starten. Jo, men jeg var bare totalt festet og grin inden. Så syng noget sørgeligt. Jeg tænkte på Smut med over at være det med var, på om det filmen. var et eller andet med at gøre sådan Nej, der, ikke? Så overhovedet man ikke. bankede tænderne ud. Nej. Smut med over at være med på filmen, det er sjovere. Nej, okay. Og så luk til, og så må du først lukke op. Ja, og at være moralsk godt frem. Lige forsigtigt ned, der går tid. Forsigtigt op. Ej, det bliver en god en, der kommer slet ikke noget skum her. Den bliver rigtig stor, den her. Og så åbner du bare. Værsgo. Lukker til med tungen, svin. Fjern den tunge. Ah, det er Det er effektivt. Ja, så nu skal så kan du det. Så er det pigernes tur. Så er det Tøserøv. Forget it. Ej, vi vil hellere stå og være enormt beundrende. Det er vi bedre til. Kom så. Nej, no way.
blev den af. Det er noget, jeg da slet ikke har fået med. Det må vi ikke mere, Michael. Det er noget, jeg ikke har fået med. Vi er gifte mænd nu, det går ikke. Det er noget, jeg slet ikke har fået med, det der. der. Nu pakker han det hele sammen igen. Nå, så kan det også være lidt meget. Så zoomer vi ud igen. Så må vi tage den der. Oh, she gave me water. Så nu er det ens beskidt over det hele. Ja, men så kunne det, kan jeg godt stadigvæk. Ja. Det er gået helt bag af dansen. Big Chicken Slate! Kanoner sekundos. Godt. Okay. Ja.